Dan Johansen, du scorer et godt mål, men det bliver alligevel til ned der på 3-2 her i Aarhus. Hvad er din oplevelse af kampen? Jeg synes på mange måder, synes jeg egentlig, det er en meget lige kamp, hvor AGF måske er lidt mere skarpe og har lidt større chancer, end vi har. Men jeg synes egentlig, at vi leverer en fin udbanekamp på mange måder. Men igen, så skal vi være mere skarpe i begge felter. Ja, jeg er meget skuffet lige nu, men jeg synes, at vi får fantastisk opbakning igen fra fansene, og jeg er så træls på deres vegne og på vores egen vegne, at vi ikke kan levere bedre på udebanen og give dem en sejr. Du var lidt inde på det, men hvad er det, der bliver afgørende i aften for, at vi ikke får point eller tre point? Ja, men det er, at vi ikke er skarpe nok i vores eget felt. Arne Johansson er selvfølgelig utrolig skarp i øjeblikket og laver to kasser, men igen, så skal vi heller ikke melde fanden på væggen. Jeg synes egentlig, at der var tendenser til noget meget bedre udebanespil, end der har været i de andre kampe, så vi er fortrykningsfulde, og vi skal nok forvente skuden igen, helt sikkert. Hvad kan I så med for sådan en kamp som i aften? Ja, men igen, så synes jeg egentlig, at vi har nogle flere momentumperioder i kampen, end vi har haft tidligere. Og så ved jeg godt, at de scorer to mål i anden halvleg, men så synes jeg heller ikke, at vi sådan falder alvorligt sammen, som vi også har haft tendens til i de andre kampe. Så jeg synes egentlig, der var fremgang at spore, men det er klart, at vi skal være bedre på udebanen. Du scorer selv i tredje mål i to kampe mod AGF. Hvordan oplever du situationen omkring målet? Jo, Duncan han flækker den flot videre til mig i dybden, og så bliver vinklen lidt spids, og så får jeg heldigvis sloppet den. Dejligt at score, men lige nu kan jeg ikke bruge det til så meget egentlig. Og til sidst må du så også udgå i kampen. Hvad der sker i situationen? Ja, men jeg har åbenbart fået taget nogle forkerte søvler på, eller nakket naboen til hjemme i klubben, fordi jeg gled rundt i dag og var ikke om på begge ankler og rive i lysken, og så det er selvfølgelig rigtig bedt, at jeg ikke kunne hjælpe drengene til sidst.